Hej YouTube, og velkommen til den her video. Som I kan se, så er jeg inde, hvor der står Open Packs. Og det er fordi, at i den her video, der vil jeg, selvom jeg ikke har lavet gameplay med Hearthstone nu, så for at starte del, så vil jeg simpelthen lave en video, hvor jeg åbner en pack. Noget af det, jeg allerbedst kan lide, og det vil jeg dele med jer. Lad os da bare se, fuck ja. Yeah. Den er ikke, altså jeg troede lige den var god der, så den der, men det er ikke fordi den er, okay, den er fed, den er rigtig fed. Til pillerne, den der, den er fed her. Steel, hvis I ikke ved hvad det gør, så den kan først blive angrebet, når den selv har angrebet noget. Og det er så ret ledet at have til at ligge. De kan ikke rigtig gøre noget ved den. Ja, den er også fed, den der. Change a minion's attack to be equal to its health. Equal, det betyder, at altså lave en minions attack til at blive ens med dens heal. Så hvis du nu har et kort, jeg har for eksempel et, hvor den har taunt, og så har den har 7 liv og 1 damage, så smækker du det der kort på Innerfire, som faktisk er ret kendt kort, eller kendt, ja, det er et kendt kort, og så får den så også 7 damage, altså attack, fordi den har 7 liv. Og det er faktisk lækkert det her. Whenever a Murloc is summoned, gain 1 attack. Og Murlocs, det er jo sådan lidt en speciel race. Hvis man spiller World of Warcraft, så kender man den. Så hver gang der står altid, når det er sådan en, så står der Murloc. Og ved den her, whenever a Murloc is summoned, altså når en Murloc, den bliver sat på bordet eller sat i spil, så får den her 1 attack, og den har 2 HP. Det er ikke, så kan du booste den til at få noget mere HP og noget mere damage, og så hver gang det er en man bruger til at lave et Murloc dæk. Det er faktisk lækker kort. Tusind tak fordi I så med. Jeg håber I vil se med i min næste og første video, hvor jeg spiller spillet. Hej.